Altså, jeg tror, Hovedgaden er et af de vigtigste projekter for hele vores område fornyelse af mørke. Hvis ikke vi får løst den, så har vi ikke løst den her opgave. Og vi ser det lidt som, at Hovedgaden kan egentlig være det projekt, der binder alle projekterne sammen. Simpelthen være den lynlås, der sikrer, at vi ikke står med 5 mere eller mindre gode projekter i sig selv, men som ikke har noget med hinanden at gøre. Og der er Hovedgaden, tænker vi, en oplagt mulighed for, at projekterne ligesom giver noget til Hovedgaden, og Hovedgaden giver noget til dem. Og vi har på et tidspunkt talt om det var skilte, eller om Hovedgaden skulle pege på alle de projekter, der man ikke ser, men som ligger gemt bag facaden. Og om det skal være skilte, eller på en anden måde, at man får vist, hvad der også er i mørke. Det ved vi ikke endnu. Vi ved bare, at Hovedgaden skal være det projekt, der sikrer, at alle projekter på en eller anden måde spiller sammen. Vores nye projekt, der er kommet til, Genbyg Hovedgaden, skal det samme. Skal forholde sig til Hovedgaden, og skal bidrage til, at det bliver en oplevelse. En anden oplevelse, der kører gennem mørke. En oplevelse, der fortæller, at nu er der sket noget nyt, og at den fysiske omdannelse, som hele den oprydende fornyelse kan bidrage til, den egentlig kan bruges til at give mørke et nyt image. Altså det, som er med til at sige, mørke er ikke længere den by, man tror, eller hvis man har set filmen Mørke, har en eller anden forestilling om, der gemmer sig meget mere, og det er et helt utroligt spændende sted.